Jeg ved, at I ved, hvor Robin Hood er. Spyt ud, bønder! Vel, vagter, pisk dem! Og de bliver pisket, de bliver rusket, de bliver skubbet, de bliver levet næste, de bliver kildet, og en bliver taget derud. Så kom der med! I er alle velkommen! Se, lystige svende. Sherwoodskoven. Her skal vi sove i nat. Jan, spørger Sherwoodskoven. Skuder! Du spørger ikke i Sherwoodskoven. Kom nu! Er I med, mus? Nis mus! Kom nu med jer! Ud i Sherwoodskoven! Tror I, at Johns hofdamer eller hvad? Nej! Kom nu, det spørger jeg jo ikke! Kom nu, ja, kom nu, ja, videre, ja, Jeg elsker duften af guld om morgenen. Prins John, jeg har en god nyhed til dem. De fangede Robin Hood. Nej, men Lady Marian vil bo på deres slot. Hun frygter de fredløse. Lady Marian. Hun er så smuk. Lad hende komme. Men jeg skal lige ned næsten. Tjener, hvor er min halskud? Jeg præsenterer Lady Marian! Lady Marian. Hvor er de dog dygtige til at spille fjerbold. Har de set min nye halsklud? Er den ikke Grim! Ja, den er lidt pænere. Tak fordi jeg må bo her. Har grimt, men sikkert. Sikkert ja. Robin Hood og hans mænd kan ikke komme her. Jeg får bragt mine penge til. En nobel herre ved navn Sir Guy har svoret at bringe mig til. Men ikke hjemme Sherwoodskoven. Det spørger Sherwoodskoven. Jo, igennem Sherwoodskoven. Kom så.
når der er 100 stykker på en skole. Der er så dejligt her, siger klokken. For vagtposten. Der står, de har set en pengetransport. 5 egetræer herfra. 5 egetræer? Nærmer sig hovedkvarteret. Hovedkvarteret? PS. Jeg synes, det er skide træls, at jeg altid fester, når jeg er på vagt. Spøgelser. Til gejstring for spøgelser. Videre! Det er frygteligt, prins John har taget alle kirkens penge, så nu er der ikke flere penge til de fattige.